tirsdagsgæst jo Kim Lundvik, designer, forfatter og kendt ansigt i tv og reality shows. Især først er der stort set det show, hvor han ikke har været med, tænker jeg. Det er smule pudsigt, fordi han i tirsdag havde en kæmpe bredsid over for det, fordi han er talentshows. Han synes, det var mere talentløse end talent. Det kan jeg nu meget ikke, at man sætter med. Og i aftes, der vandt han så på TV3 det, der hedder Masterchef. Det er sådan et program, hvor kendte laver mad, og så konkurrerer de mod hinanden, og de bliver bedømt af den ene Michelin-stjerne, der lavede op efter den anden. Og Kim Lundvik, han lavede sådan noget opklud, som han satte op på en meget vikingagtig måde, og han er ned, så man kan se, jeg synes, det var meget fantasifuldt. Så i øvrigt får jeg, at det bliver verdensigt sammen med hende, som det er pudsigt nok, fordi hun er faktisk gæst på tirsdag i næste uge. Godt kæde på den kraft. Det hedder klart til, men det er så godt ud. Vi laver også her udskridt, og det felt, der skal han også selv. Ikke hans arme vil blive dækket af falkefjer. Tatoveret. Det her med at få armene dækket fuldt og helt, det er ret udbredt, fuldstændig accepteret. Det har sin forklaring. En eller anden form for forklaring. Ved i hvert fald, at livsstilseksperten skal forklare det tirsdag. Altså alt er tilladt, alt er muligt, der er ikke nogen grænser for, altså der er virkelig seksualitet, der er blevet legaliseret. Altså nærmest alt er galt i dag, og hvad skal unge mennesker så gøre for at lave et ungdomsoprør? Altså vores fædre, eller vores mødre og fædre og bedstemødre, de kunne gøre det på deres måde i et lille ungdomsoprør, men det kan man næsten ikke i dag, fordi alt er tilladt, og det sidste bedste inden for det her, det er jo at beklæde sig selv med noget, du igen kan lide. Så kan du ikke gå tilbage, du kan kun gå den vej, og det er noget enormt moderne at vide i de her kønsroller her, og fader, kønsroller, tror jeg. Og det sker jo også for dig. Ikke dine arme skal dækkes, og benene kan også tænke på at få overtaget. Hvad skal det være? Når jeg gør noget, så gør jeg det som regel altid i et historisk perspektiv. Jeg har en stor respekt for den historie, vi har vores forfædres historie. Og i 1945 og 1945, der kom araberne i en fartning til Danmark, eller mødte nogle af de danske vikinger. Og der har de beskrevet, at de var malet på kroppen. Og malet på den tid har nok betydet, at de var tatoveret. Og det er en af de ting, jeg er ved at få gjort, når jeg er ved at blive malet på kroppen, som vores forfædre gjorde. Jeg har så valgt at få det lavet med fjer, der kommer op i begge mine arme og begge mine ben. Og det er set i et religiøst perspektiv, fordi jeg tror på de nordiske guder. Jeg er asertro religion. Og de nordiske mytologi havde både Odin og gudinde Freja falkearme, de kunne tage på, at de kunne svæve over verdenerne og kigge ned. Og det er lidt det, jeg prøver at forestille mig. Denne her fjerarm, falkearm, så jeg kan flyve højt og kigge ned og skue vidt. Så der er både religiøst og en dybere tanke med i den her tatovering, eller den her tatoveringsstål. Det er ikke bare, at nu skulle jeg også have dødning på en skole. Nej, det kan man da roligt sige. Ja. Hvor meget koster det for begge arme at tatovere? Det er jo, nu har jeg også været en tattoo, som er en absolut dygtigst derhjemme, og så får du lov til at komme til London. Så jeg tror, at en arm koster cirka 20.000 det leje. Du har to arme. Ja, det er svært. Og to år senere, eller ikke kun på en tanke. Nej, det kommer også, fordi det er så pænt. Og så har jeg også fået tatoveret mine på en rød blæk, så det går meget smukt ud. Det bliver meget hårdt, synes jeg, det skal med sort. Så jeg vil også sige, at jeg har ikke oplevet nogen, heller ikke dem, der har normalt noget imod tatoveringer, der har set mine tatoveringer og sagt, nej, det er ikke fedt. Man kan godt se, at der er en tanke med. Og det er jo ikke overraskende, hvis jeg pludselig ser, at det er nemlig nettet på et eller andet tidspunkt, med alle de der fjer, han er blevet med i kroppen. Nej, det virker. Det er en masterchef.
Thank you.